Pronomer. Ja, mit navn er Mathias Stensbæk, og som sagt skulle jeg snakke lidt om pronomer. Ja, hvad er pronomer? Jo, pronomer det er ord, der kan træde i stedet for et substantiv. Og de kan også træde i stedet for en sætning, som har substantiv som eller undskyld, for et længere led, der har substantiv som kerne. Eksempel på det her, det kunne selvfølgelig være Thomas went to the shop, he bought 5 pounds of feathers. Her er he som pronomen, der er tredje i stedet for Thomas. Noget andet pronomen, det er din lukkede ordklasse, det vil sige, der ikke tilføjes, der kan ikke tilføjes flere ord til ordklassen, for eksempel med, som man kan, for eksempel med verber og navnord. Og eksempel på verb og navnord, det kunne selvfølgelig være fremmedordene computer og score på det danske sprog. Og pronomer det er også en relativt lille ordklasse. Man kan lidt opremse mange af ordene, eller pronomerne i det engelske sprog. Og de deles op i 7 undergrupper. De personlige pronomer, de possessive pronomer, de refleksive pronomer, de demonstrative pronomer, de interrogative pronomer, de relative pronomer og de indefinitive pronomer. Man på engelsk. Jo, pronomen man, det bruges meget tit på dansk. På engelsk har vi ikke nogen direkte oversættelse af ordet man. Derfor bruger man oftest you og one. One er måske lidt mere formelt, giver måske sætningen lidt mere formelt klang. Og vi har eksempel, der hedder usually you wouldn't steal a car, a handbag, a television or a movie. Der ser vi så you træder i stedet for man i denne sætning. Og man kan også sige usually one wouldn't steal a car, a handbag, a television or a movie. Det, der har vi så lidt mere formelle og lidt mere fælles klang i sætningen. Og så er der også pronomerne we og they, som også kan bruges som man på engelsk. Eksempel på det kunne være people do not like that which is different, because we think it will be a danger to ourselves. Ja, så er der relative pronomer. Hvad er relative pronomer? Jo, relative pronomer det er ord, der bruges i en bestemt type ledsætninger. Og det er til at pege tilbage på et ord i den foregående sætning. For eksempel, the person who ate all of my special brownies will regret it. Så er det så who, som peger tilbage på person. Denne sætning, who ate all of my special brownies, kaldes for en ledsætning. Eller undskyld, en relativ sætning. Og der er 5 relative pronomer. Det er who, whom, which, that og what. Who, whom, which og that, de bruges meget ofte, mens what bruges meget sjældent. Og hvornår bruges så hvad? Jo, ved hvor vores ord, det ord som vores relative pronomen peger tilbage på, hvis det er en person, så bruges who eller whom. Hvis det er en ikke-person, så bruges which. Hvis det er that, det kan bruges ved både personer og ikke-personer. Så er der så de relative pronomer who eller whom. Jo, whom det bruges mest i formelt sprog. Og hvis man laver eller hvis man snakker talesprog så vil whom oftest blive erstattet med who. Og whom det styres ofte om det relative pronomen, det er direkte eller indirekte objekt i en sætning. For eksempel sætningen he was thinking of proposing to Fiona, whom he had known all his life. Her er whom så det direkte objekt i sætningen. Det kan også styres af en præposition i sætningen. For eksempel sætningen 3000 candidates take the course each year, of whom about 1/3 are full time. Her styres det så præpositionen of. Så er der when og where. When det er næsten, eller det styres næsten ligesom relative pronomer. Det er where det peger som regel tilbage på et sted, mens when tilbage på en tid. Og et eksempel på where, det kunne være Denmark is where the little mermaid is, peger selvfølgelig være tilbage på Denmark, som er et sted. Så er der when, som peger tilbage på tiden nighttime i denne sætning. Nighttime is when you sleep. Så derfor bruges when i denne sætning. Så har vi så sidste del af opgaven, som hedder opgave 11. Jeg skal oversætte nogle sætninger, og så skulle vi begrunde vores brug af de relative pronomer i sætningerne. Første sætning hedder, var Svensson netop ikke den type, som sagtens skulle begå et mord?
Was Swinson not exactly the type who would commit murder, lyder oversættelsen. Her har jeg så brugt relativ pronomen who, da det er forbundet til ordet Swinson, eller personen Swinson. Og i næste sætning har vi så opera, er den mest komplicerede kunstform, der findes. Findes altså stadig forkert her, men oversættelsen hedder så opera is the most complicated art form that exists. That peger så tilbage på artform, og artform er ikke en person, så derfor kan that bruges. Which kan også bruges i den her sætning, men man kan også bruge that. Sidste sætning hedder, vi må være åbne for ændringer, der kan føre til bæredygtig vækst. Oversættelsen lyder, we have to be open to changes, which can lead to sustained growth. Which bliver så brugt i denne sætning, da det peger tilbage på changes. Which er så styret af changes selvfølgelig, og da changes ikke er en person, bruger vi så which i denne sætning. Ja, det var så lidt om pronomer, og ja, tak fordi I lyttede.